Ved første afsæt spænder eleven ikke nok omkring kropstammen og mister derfor balancen. Anden afsæt kommer fint op, finder hurtigt balancen og står fint på hovedet. Så går vi videre til, at eleven skal lave en håndstand. Han kommer fint op, kigger lidt for meget ned på hænderne til at starte med, prøver at få fokus på at spænde i maven, men har for meget bagvægt. Eleven burde her kigge mod navlen og spænde i ryg, mave og baller. Så går vi videre til, at eleven skal slå en værmølle. Jeg filmer! Som I kan se her, så klarer han det sådan set fint nok med, at han laver fod, hånd. Eleven burde måske koncentrere sig lidt mere om at få strækket sine ben helt ud. Som I kan se, så er han lidt bøjet. Ellers er det meget fint. Så går vi videre til, at eleven skal slå en baglæns rulle. Det klarer eleven fint. Han har laver hverken en skæv rulle og kommer nemt op. Starter fint hoftebøjet.